Hafnia præsenterer Hafnia Cup. Sådan en 40 minutter sejlads her med luft, der bruger vi altså lige så mange kræfter som en maratonløber, tror jeg. Det er da tæt, det er sekunder, det handler om. Det inviterer jo til beskidte trick. Det er ligesom en håndboldkamp. Man kommer, og så tager man en match på halv time, 3 kvarter. Har du brugt det ned? Ja, jeg skal ikke blive med at stå her og en anden i hånden. Rød. Ja, god. Hellerup rød. Fordi god. Det er lørdag morgen i Åben Rå. Der er lodtrækning i sejlklubben. Det er finaletid, superfinaletid. 4 skippere med besætninger ved, at det er nu, det gælder. De har været på vej til denne weekend i mange måneder. Og tilsammen har de lagt mere end 100 andre mandskaber bag sig, slået dem ud i et benhårdt kopsystem, hvor kun vinderne er gået videre. Men vinderen efter denne weekend sejladser kan tage hjem med titel af Danmarksmester i matchrace, og for hver af de 4 besætninger er det det, der tæller. I forvejen har de slået konkurrenterne ud i deres egne klubber, og mere end 60 sejlklubber over hele Danmark har været med. Dernæst har de vundet i sejladserne klubberne imellem, inden for de 4 regioner, som Danmark har været delt op i. Thisted var vært for den første af regionsfinalerne i forsommeren, og de dystende parter kom fra Aarhus, Vejle, Aalborg og hjemmeholdet fra Thisted. Matchrace er en ny form for sejlads herhjemme og sejles ligesom i America's Cup kun med 2 både på vandet ad gangen. Starten er vigtig, fordi den båd, som vinder her, har en god chance for at kontrollere den anden og holde den bag sig. Den bane, som sejles, er lige op og ned. Først skal der krydses op mod vinden til topmærket, derefter går der med vinden i ryggen til bundmærket, en omgang til, og sejladsen er over. Her er det kampen om 3. fjerdepladsen, det gælder. Thisted er kommet bedst fra start, men det skyldes nok, at der ikke er mindre end 4 skippere ombord og kun en enkelt gast. Aalborg i den gule båd ligger bagerst i vindskyggen fra Thisted-båden og kan nu kun forsøge at vende sig fri. Men Thisted-mandskabet følger med i vendingerne, og på en dag som denne med vind af kulingsstyrke, er det gode og sikre manøvrer, det kommer ind på. Det lykkedes aldrig Aalborg at nå op, men sejladsen i den friske vind var en god forsmag på dagens finale og adgangsbilletten til Åben Rå, dysten mellem Vejle og sidste års nummer 2, Aarhus-mandskabet med Per Asmussen ved roret. Selvom Vejle-skipper Hans Æbler kom lige fra en sejr Sjælland rundt, var han ikke helt tryg ved situationen mod storfavoritten Per Asmussen. De har sejlet noget mere matchracen, vi har, og de har trænet meget op til det stævne her, hvor vi har vi har faktisk kun trænet 1 gang. Men der fik vi fat i Sten Kølle, og det var sådan ikke helt dumt. Så vi var ude i tirsdags, og der har vi så fået et par fif for ham også, og vi sejler lidt mere aggressivt, end vi har gjort. Og Vejle sejlede aggressivt, men det samme gjorde Per Asmussen. Det er også ideen med matchrace, og derfor er dommerne, eller opmændene som de kaldes, med på banen, så de kan træffe afgørelserne med det samme. Holdene bruger opmanden til at få afgjort stridighed omkring regelspørgsmål. Og det gør de 2 besætninger i det her tilfælde ved, at
vise et flag ude på vandet, når der er uenighed omkring tolkning af kapsejladsreglerne. Og så har de så opmændene til at afgøre de stridigheder eller tvistigheder, der måtte være. Starten er lige gået til opgøret mellem Aarhus og Vejle. Vejle ligger nærmest i båden med det røde flag, og Hans Epler vælger med det samme at gå rundt på krydset op mod topmærket. Per Asmussen går med i vendingen. Bådene ligger så tæt, at det ligner optakten til en protest. Den kommer også. De to både berører hinanden, og begge parter viser protestflag. Når bådene protesterer, så sætter de så et signalflag Y, sådan et rød-orange-ternet flag, som betyder, at de mener, at konkurrenten har overtrådt en regel. Og så råber de så protest, dels for at gøre opmærksom på forholdet i forhold til konkurrenten, men også i forhold til opmændene. Og så har vi så forskellige remedier. Vi har vores fløjte, hvor vi ligesom på fodbold- og håndboldbanen fløjter for at gøre opmærksom på, at nu sker der altså noget. Og så kan vi vise forskellige flag. Det grønne flag viser vi, hvis protesten ikke er taget til følge. Der skal altså ikke foretages nogen straf. Og så kan vi så identificere bådene, enten rød eller gul båd er idømt en straf. Og det betyder så, at den skal foretage sig en handling. Typisk skal den snurre rundt om sig selv en enkelt gang. Straffen i denne omgang tilfaldt Vejlebåden, og den skal udføres øjeblikkeligt. Det lyder måske ikke så meget, men det er en besværlig manøvre at skulle snurre rundt om sig selv, og det er mange bådslængder, som Vejlebåden her sætter til, mens opmændene kigger på. Så troede alle, at det race var afgjort, men det var det slet ikke. Vejle sejlede sig stødt og sikkert op igen, og ved topmærket var der kun en enkelt længde mellem bådene. Den længde blev yderligere reduceret ved fremragende sejlads af Hans Epler, og en halv banelængde før mål kunne sejren gå begge veje. Det fik Per Asmussen nærmest i den gule båd til at gribe i posen med smarte tricks og finter. Han lavede en knaldluftning. Se her, hvordan han kører op i Vejlebåden og forsøger at ramme den. Og det har han ret til i den situation. Den røde Vejlebåd skal gå af vejen og følge med. Bådene protesterer begge, men opmanden afviser med det grønne flag. Begge ligger nærmest stille i vindøjet få meter før mållinjen, men Per Asmussen får første gang i sin båd. Hans Epler må hjælpeløst til. Mållinjen er for tæt på, og Per Asmussen vinder med mindst mulige margin på selve stregen. Næste sejlads blev en klar sejr til Vejle. Så stod det 1-1, og begge parter måtte ud i en tredje og afgørende dyst. Vejle i den røde båd vandt starten med få sekunder og øgede ganske langsomt sin føring i de mange tætte vendedueller på krydset. Ved topmærket havde Vejle fået et komfortabelt forspring ned til Aarhusbåden. Men da spilerne skal op, går det galt. Aarhusmandskabet fik hurtigt sat deres. Men Vejle havde store problemer. De trak vod, mens Aarhusbåden kom tordnende bagfra. Men altså, der sker det, at vi får spileren halv op, og så udløser faldet. Så ryger faldet simpelthen til top, så falder spileren ned til sidst. Så er vi nødt til at smide fukken, og så bruge fukkefaldet. Aarhus havde der også problemer. En stor flænge i spileren truede hvert øjeblik med at blæse sejlet til atomer. Og det havde måske også været retfærdigt. Men spileren holdt til mærkerundingen, og mens Vejle endnu en gang måtte bytte om på faldene til forsejlet, kunne Aarhus sejle komfortabelt i mål med billetter til landsfinalen i Aabenraa. Vi har vundet på, at vi har været heldige. Vi har haft mere held, end Vejle-besætningen har. Det er klart. Men det er ligesom om, at i år, hvor vi har sat til alt på Hafnia-koppen på matchracen, trænet netop med henblik på det her, kun på det her, der er vi måske blevet lidt for anspændte og krampagtige i vores måde at sejle på. Vi har sejlet dårligere i år, end vi har nogensinde før. Dårligt eller ej, Per Asmussen med lidt held klar til landsfinalen i Aabenraa. Næste regionsfinale dækkede området Bornholm, Lolland Falster og Sydsjælland,
med en grænse i øst, der lige akkurat omfattede storfavoritten i dette område, KDY-sejleren David Holm. Men David Holm fik det vanskeligere, end han havde regnet med. Han vandt første sejlads i de afgørende bedst af 3 mod en velsejlende besætning fra Dragør. Men disse spilderproblemer i den friske luft kostede sejren i anden sejlads, og det var ikke noget, der passede den temperamentsfulde KDY-sejler. Efter vi havde tabt anden sejlads, hvor vi følte, at vi skulle have vundet sejladsen, så var vi virkelig opsat på at både være helt oppe på mærkerne og være meget aggressive. Og det var både frækt og aggressivt, som David Holm her til venstre sejlede i tredje og afgørende sejlads. Dragørbåden til højre fik ikke en chance for at komme inden for det røde startflag, men blev presset ud af banen og gik fuldstændig i stå i vindøjet. Der gik faktisk over 1,5 minut, før Dragørbåden kom i gang igen, og selvom David Holm fik tildelt ikke mindre end 2 gange snoren rundt om sig selv, så fik der aldrig nogen indflydelse på sejladsen. Sådan en 40 minutters sejlads her med luft, der bruger vi altså lige så mange kræfter som en maratonløber, tror jeg. Vi er helt færdige, når vi er færdige med sådan en sejlads. Og det er jo med, jeg ved ikke hvad vi, 30, 35, 40 vendinger har vi måske på et kryds, fordi man hele tiden skal dække den anden, så det er utroligt skægt. David Holm og KDY klar til Åben Rå. Næste regionsfinale var i Holbæk med deltagelse af så stærke Øresundsklubber som Helsingør og Hellerup. Og så runder den gule båd. Banen i Holbæk var lagt helt ind i bunden af fjorden, og det var nemt for publikum på land at følge med. Det kogte hurtigt ned til kun at handle om Helsingør og Hellerup, som skulle møde hinanden i finalen bedst af 3 sejladser. Allerede i før startmanøvrerne blev det klart, at det var 2 aggressive mandskaber, som stod over for hinanden. Jesper Sivertsen fra Hellerup her i den røde båd forsøgte gang på gang at fange Helsingørbåden i en forkert manøvre, men trods protester lykkedes det ikke i første omgang. Heller ikke i anden omgang havde han held med sig, men fik grønt flag fra opmanden. Men tredje gang var den der. De 2 både kolliderer, og endelig kommer opmandens gule flag. Helsingør bliver tildelt en straf og skal snurre 1 gang rundt om sig selv efter starten. Manøvren, som Jesper Sivertsen benyttede sig af, hedder at luffe op. Rød båd har her ret til at presse den gule så meget den vil op til vindøjet. Den gule skal følge med, også selvom den i selve vindøjet ligger stille med blafrende sejl og ikke har nogen reel mulighed for at gå af vejen. I selve starten kom gul båd med Helsingør først over linjen. Men det hele var ikke meget værd, når al energien skulle gå til en tur rundt om kompasset, umiddelbart efter skuddet. En let og komfortabel føring til Jesper Sivertsen, som han aldrig satte over styr. Men Sivertsen mente nu ikke, at han var kommet for let til sejren. Det er absolut ikke noget afslappende. Vi har været på dupperne resten af vejen for at holde ham, det er helt sikkert. Så manglede der kun en enkelt, før holdet var sat til finalen i Åben Rå. Den ene skulle findes i middelfart, og de fleste var ret sikre på, at det skulle være denne herre. Sten Kølhed, sidste års Danmarksmester i match race. Forskellen fra sidste år så til i år har allerede betydet, at man kan se, at mange mandskaber er blevet bedre, ikke? Og der er ingen tvivl om, at hvis det fortsætter på den måde, det tror jeg, det gør, at interessen øges, at så hæve standarden ganske enkelt. I førstartmanøvrerne er det jo selvfølgelig et spørgsmål om at kunne manøvrere sig ind og få den rigtige start, ikke? Og der er erfaringen, den har altså noget at sige, så jeg vil mene, at vi har nok en fordel. Men når først vi slipper fri på banen, så tror jeg, det er 50-50. 4 minutter før starten skal bådene bevæge sig ind i startzonen bag startlinjen. De skal komme fra hver sin side og begynder så at manøvrere sig i en god position for at få modstanderen til at lave en fejl. I disse 4 minutter bliver mange sejladser vundet eller tabt. Vi er ved selve starten i anden sejlads mellem Sten Kølhed og regionsfinalens overraskelse, Henrik Kold fra Kerteminde. Sten Kølhed har vundet første sejlads, og han kommer også bedst fra start her i anden på krydset op til topmærket. Vinder han her, er billetten hjemme til Åben Rå. Henrik Kold bagerst forsøger konstant at vende sig fri af vindskyggen fra Sten Kølhed, og det lykkes også for ham at komme i modtakt, så han har fri luft. Henrik Kold og hans mandskab håndterer også båden en lille smule bedre i vendingerne,
og vinder nogle meter hver eneste gang. Ved topmærket er der ikke langt mellem de to. Kertemindebåden laver en brag af en speedersætning, og sikre manøvre bliver et varemærke for den besætning. Se hvor elegant fordækket arbejder. Speederen bliver holdt ud med hånden af den ene gast, så den fylder og trækker med det samme, mens den anden gast gør stagen klar til at hugge i. Båden går maksimum fart næsten øjeblikkeligt, og meter for meter mindskes afstanden til Stenkølhede. Halvvejs ned ad banen er afstanden så lille, at Henrik Kold med sin speeder kan skygge for vinden for Stenkølhede foran. Stenkølhede har derfor ingen anden mulighed end at vende bagom for at komme i fri luft, og så få den bedste placering til næste mærkerunding. Men det går galt. Båden skærer op i den friske luft, speederen tager magten, og mandskabet har ingen kontrol over den. Det koster mange længder, og en svær tilfreds Henrik Kold kan kigge bagud. Den sejlads kan han ikke tabe nu, og det gør han heller ikke. De kommer lidt bedre i gang og tager nogle få bådslængder på os. Og det er faktisk det forspring, vi har. Og kommer præcis så langt frem, så de tager vores vind. Og vi kan ikke komme op. Og så forsøger vi, som I ser på sløresiden, at komme tilbage igen, men får så en opskæring med speederen. Og det er dårlig bådhåndtering, det må jeg indrømme. Så noget skal ikke ske for os. Det gør det altså heller ikke i den sidste sejlads, det kan jeg godt garantere dig med. Men de garantier holdt nu ikke ret længe. Se her, hvad der sker umiddelbart før starten i den tredje og afgørende sejlads. Henrik Kold i den røde båd protesterer, fordi Stenkølhede driver ned på ham, og dommerens gule flag betyder, at Kølhede er idømt en straf. Så selvom starten var meget lige, fik det ikke nogen indflydelse. Der var ingen til at genere Kertemindebåden foran. Stenkølhede udførte imens sin straf. Det kostede ham sejladsen, og dermed chancen for at forsvare sit Danmarksmesterskab i åben rå. I stedet var det Henrik Kold, der overraskende, men fortjent, fik chancen for at blive ny Danmarksmester. Og selvom han hårdnakket påstod, at han næsten ikke havde trænet matchrace, så indrømmede han trods alt, at han havde siddet i en båd før. Jeg har jo sejlet alt muligt. Håbåd 606, laserjolle, 470 jolle, soling, så X99. Og mandskabet, som jeg har med, de to af dem er gamle matresfolk fra one-tonneren, som var med i 85 i Admirals Cup. Så de er jo meget erfarne med spillersejlads og boathandling også. Scenen var sat til superfinalen i åben rå, med finalister fra Aarhus, Hellerup, Kerteminde og KDY. Og der var mere på spil end blot titlen som Danmarksmester. Første præmien galt også en tur til Kalifornien. Betingelserne var ikke ideelle først på dagen, med meget svag og skiftende vind. Først på banen var Henrik Kold med en sejr over Stenkølhede til at styrke selvtilliden. Og Per Asmussen fra Aarhus, sidste års nummer 2. Og opgaven i denne sejlads gik mere ud på at finde vinden end at duellere. Hver eneste småfejl koster bådfart, og det er svært at få igen i så let luft. Per Asmussen var bedst til at finde vinden og kom langsomt foran i sejladsen. Opmændene havde ikke meget at se til. Det havde Henrik Kold derimod i forsøget på at indhente forspringet. Men Per Asmussen tog sejren hjem, og han virkede også mere velsejlende, end da han lidt heldigt kvalificerede sig i Thisted 3 måneder tidligere. Han havde også som den eneste af de 4 mandskaber smuglet egen hjælpetræner med. Jeg kigger på flere ting. Jeg kigger på, hvordan de trimmer båden, hvordan de forskellige besætninger trimmer bådene. Prøver at holde øje med, hvad er det for nogle både, der går bedst med det eller hin trim. Og så kigger jeg selvfølgelig på boat handling, hvordan man arbejder med tingene ombord i de forskellige både. Se om der er nogle fiduser, jeg kan bringe videre til Pers båd. Det er tit sådan, at den båd, du selv sejler i, der har du ligesom nok at gøre med det, du selv laver, så du har i hvert fald ikke tid til at kigge på, hvad konkurrenterne laver. Og det så ud som om, det var de rigtige staldfiduser, Per Asmussen fik. Han kunne bruge resten af dagen til at se på de andre slås om retten til at møde ham i søndagens finale. Og det skulle blive en af disse to.
Henrik Kold fra Kerteminde eller David Holm fra KDY. Jesper Sivertsen fra Hellerup, som havde vundet så overbevisende i sin regionsfinale, fandt aldrig rigtig melodien i Åben Rå. Både Henrik Kold og David Holm havde 1 sejr og 1 nederlag i bagagen, og 1 sejlads mod hinanden til at bevise, hvem der var værdig til finalen mod Per Asmussen. Og det var 2 særdeles motiverede mandskaber, som mødte hinanden. Første del af sejladsen var meget lige, med en lille føring til Henrik Kold, men se så her. Først sker David Holm bag om Henrik Kold i forsøget på at få inderbanen og retten til vejen ved mærket. Men Henrik Kold kommer igen og laver samme manøvre bag om David Holm. David Holm slår til igen og forsøger at lave samme nummer en gang til, men Henrik Kold har luret ham og forhindrer forsøget ved at skære op. Det var uden diskussion dagens bedste duel, og begge mandskaber smed rundt med bådene, som var det joller. Et sidste forsøg på at komme forbi fra David Holm bliver endnu en gang forhindret af Henrik Kold, og David Holm bliver sendt på skovtur helt ude i højre side af banen. Det var afgørelsen på sejladsen. Han kom ikke tilbage, og dermed var Henrik Kold og Kerteminde i den endelige og afgørende finale mod Per Asmussen. Det er søndag morgen. Da besætningerne møder op, bliver der opdaget en graverende fejl ved roarrangementet. Da den ene båd kommer op af vandet, står det klart, at de flapper, som skal sørge for, at vandet strømmer jævnt omkring roret, er bøjet. Du har ret, Siv, de er helt gale. De der glasfiber og flapper, de står lige ude til siden hernede. Det synes jeg, vi skal insistere på at få lavet. Det er en ren bremse. Der var ikke andet at gøre, end at tage flapperne af. Og skulle de af på den ene båd, ja, så skulle de også af på den anden. Bådene, der sejles i, er danskbyggede Luffe 37'ere, og de er fuldstændig ens. Indvendigt er de tomme, de har ingen motor, og det, som i en normal båd bliver brugt til kahyt, er kun til opbevaring af spilere. På banen er det nu kun Henrik Kold og Per Asmussen, det drejer sig om. Ny Danmarksmester bliver en af de 2, og de har 3 sejladser til at bevise, hvem der er bedst. Begge har lagt taktikken, og Henrik Kold har ikke lagt skjul på, at han skal ud på at undgå problemer og stikke af før starten, og det er også, hvad han gør i første sejlads. Han gemmer sig bag dommerbåden og stikker af. Vi kender jo den der strategi med bare at stikke halen mellem benene og stikke af fra alle problemerne i starten. Den har vi oplevet andre besætninger bruge mod os tidligere. At de ikke rigtig tør at gå i infight med os i starterne. Og den er vi nødt til at forholde os til. Den er vi nødt til at tackle på en eller anden måde. Risikoen, hvis man går ind i clinch, det er, at du kan jo altså også selv blive fanget. Altså man går ind i clinch for at prøve at fange den anden i en situation, så han kan få en straf inden starten. Men du risikerer også selv at få den. Og Kerteminde i den røde båd har held med taktikken i første omgang. De får lov til at holde sig væk fra infight og problemer og kommer bedst fra start på en bane med meget lidt luft og store vindspring. Det giver fordele til den, som kan læse banen bedst og se, hvor vinden står. Per Asmussen forsøger at vende sig fri af vindskyggen for Henrik Kold, men han dækker Aarhusbåden lige efter lærebogen og vender med hver gang. I så lidt luft gælder det om at lave rolige og beherskede manøvrer, for meget en uro får båden til at gå i stå, og mandskabet skal være meget opmærksom på vægtfordelingen, så det ikke forstyrrer balancen. Lidt efter lidt lykkes det for Per Asmussen at komme op oven på Henrik Kold og få fri luft. Nu er det Asmussen i den gule båd, der har initiativet. Men Per Asmussen er ikke tilfreds. Her bryder han alle regler om at dække sin modstander og slår i stedet ud i venstre side af banen på jagt efter vind. Og nøjagtigt som i opgøret mellem de 2 i den indledende runde dagen før, siger han rigtigt. Han finder lige akkurat den stribe luft, han har brug for, og får dermed det afgørende forspring på det sidste banestræk op til mållinjen. Han holder sin føring, og Henrik Kold kan ikke nå at stille noget op. 1-0 til Per Asmussen, men selvom der jubles ombord, er kampen ikke forbi endnu.
Et hurtigt bytte af både mellem mandskaberne, og de var klar igen. Det er fast regel, at der skal byttes, selvom bådene er helt ens. I Kertemindebåden sidder nerverne udenpå. Taber de også nu i anden sejlads, er der ikke mere at sejle om. Og Henrik Kold er ikke sikker på, hvor længe den hidtidige succes med at holde sig væk fra problemerne kan blive ved med at gå. 36. Men altså, nu er det jo godt så mange gange, at altså risikere det smut på et tidspunkt. Det må I altså lige være indstillet på, hvis den går galt, så må vi ikke ødelægge humøret der. Ja, nej. Men det går ikke galt for Henrik Kold. I hele før starten undgår han at komme i karambolage. Her kommer han i gul båd op til selve startlinjen. Per Asmussen i rød båd bliver nødt til at vende for at kunne holde sig inden for startlinjen, og han er dermed grebet i den enkleste af alle kapsejladsregler. Nemlig at den båd, som har vinden ind fra styrbord, har retten til vejen, og det har Henrik Kold. Per Asmussen er derfor tvunget til at gå af vejen, men den manøvre kostede dyrt, og Asmussen fik aldrig et ben til jorden i resten af sejladsen. Henrik Kold dækkede ham omhyggeligt og sejlede en sikker sejr hjem. Så stod der 1-1, og der var ingen vej udenom en tredje og afgørende sejlads. Den kom til at udvikle sig noget specielt. I starten er Per Asmussen i den røde båd tilsyneladende kommet bedst fra det og ligger foran. Men taktisk ligger han rigtig skidt. Problemet for Asmussen er nemlig, at hvis han vender, får han vinden ind fra bagbord og er dermed tvunget til at gå bag om Henrik Kold, der blot kan fortsætte kursen. Så gode råd er dyre, mens Henrik Kold hælder ind på ham. Per Asmussen er nødt til at gøre noget nu, hvis ikke han for andet år i træk skal ende som nummer 2 og næsten Danmarks mester. Han forsøger sig derfor med det eneste våben, han har tilbage, en knaldluftning op i Henrik Kold. Hvis Kertemindebåden ikke er hurtig nok, får den straf, og så kan Asmussen tage sejren hjem. Begge både protesterer, men protesterne bliver afvist af opmændene med det samme. Episoden kostede afgørende bådlængder for Per Asmussen, og det forstod Henrik Kold at udnytte. Selvom afstanden ikke blev øget yderligere i resten af sejladsen, var det rigeligt til Henrik Kold. Han slap ikke Aarhusbåden af syne. Henrik Kold og et ualmindeligt velsejlende mandskab kunne derfor sejle over mållinjen med et overraskende, men fortjent Danmarks mesterskab til Kerteminde. I en matchrace, der er det simpelthen teamwork. Det kan ikke gøres uden en god skipper, men en god skipper er intet værd, hvis han ikke har nogle gode gaster. Så allerede nu er Henrik Kold og mandskabet godt på vej til San Diego i Californien, hvor de udover